Hej, det er Anne fra Naturlig Hund. Det er slut oktober 2023. Og det er ved at være tid siden jeg sidst har været her på YouTube. Jeg har haft rigtig meget at se til. Og udover det så har en af mine helt store inspirationskilder i øvrigt været til at komme i gang igen. At min elskede Emma, som blev 14 år gammel, døde for 4 dage siden. Og det minder mig lidt omkring det, der faktisk gjorde, hun nåede at blive 14 år, til trods for, at hun fik konstateret spondylose som 7-årig, og generelt havde en del problemer med kroppen, at det arbejde, jeg lavede på hende, helt klart var medhjælpende til, at hun havde lysten og kunne blive så lang tid, som hun gjorde. Og man kan nok godt stadig se på mig, at jeg er en lille smule i sorg, og sådan er det jo, når vi mister vores kære kæledyr. Men når så det er sagt, så vil jeg sige, at det som egentlig var grunden til, hvorfor jeg gerne vil lave den her video, det er også fordi, som at sige, nu går jeg i gang med igen at være aktiv herinde på YouTube, og der forventer jeg, at det bliver hver mandag, at jeg får lavet et opslag om et eller andet vilkårligt emne, som har været aktuelt i forhold til det, jeg har lavet i den forgangne uge. Og hver fredag vil jeg lave en artikel inde på, som jeg lægger ind på min hjemmeside, om også igen et eller andet emne, som har været op at vende, eller som folk har spurgt ind til. Udover det, så... mine hunde, de er stadig en lille smule kulder, de savner deres bedstemor, som man jo godt kan forstå. Det gør noget ved dem, det gør dem mere følsomme. Og sådan er det jo både med dyr og mennesker, når de mister... Nej, det gør lidt ondt, skat. Nej, lige stop. Det var godt. Jeg kan godt forstå dig. Det er godt som det der. Okay, prøv lige ud til. Jeg prøver lige den her video færdig. Det er godt. Slut. Nej, slut. Nå, det får jeg ikke lov til at bestemme. Det som jeg forsøgte på at sige, det var, at udover det, så er der begyndt at komme forespørgsler på, at jeg skulle lave foredrag, og det har jeg sagt ja til. Og her i november, der skal jeg blandt andet forvente en tur til Fyn, og vil samtidig også sige, at hvis der er andre, der er interesseret i at komme ud og holde foredrag omkring det arbejde, jeg laver med hunde og katte, og hvordan det kan have en positiv indvirkning på deres krop og deres sind, så er I meget, meget velkommen til at kontakte mig. Så det var bare lige lidt heads up her fra Naturlig Hund, om at jo, jeg sørger stadig i gang, som jeg har været meget lidt aktiv herinde. Og som sagt vil der fremadrettet være en fast plan for, hvornår jeg gør hvad. Har du nogle spørgsmål, noget du godt kunne tænke dig at uddybe i forhold til mit virke, jamen så skriv en mail til mig på an@naturlighund.dk. Skriv en sms på 20 85 40 83. Og ellers jamen, så glæder jeg mig bare til at møde dig, dit kæledyr, her i klinikken, for at få hjælp med lige præcis den udfordring, I har i forhold til bevægelsesapparatet og det mere adfærdsmæssige psykiske. Ha' en god aften derude, og ellers jo en dejlig dag. Hej.